Nu har jeg så mødt Svend Trier. Og Svend Trier, du er jo en meget kendt meditationslærer. Du underviser i meditation og udøver meditation og sådan noget. Jeg vil spørge dig, cannabis og meditation, er det en god kombination, eller har du, hvad er dine erfaringer med det? Ikke ud fra min egen erfaring. Jeg begyndte selv at meditere som 15-årig, det var tilbage i 1967. Ja. Hippietiden. Ja, det var der, hvor folk rigtig røg igennem, ikke? Ja, og der røg jeg en masse hash, og jeg tog også LSD og den slags. Men jeg kunne godt mærke, at jeg var ved at blive lidt sløv af den hashrygning og var ved at droppe ud, så jeg tænkte, jeg må hellere holde en pause. Og jeg tænkte, jeg må finde en naturlig måde at blive høj på. Ja. Og så hørte jeg om meditation. Jeg faldt over en bog om Østens visdom og meditation, og jeg begyndte at meditere. Og så tænkte jeg, nu vil jeg holde en pause med hashet. Jeg vil meditere et par måneder, og så vil jeg tage det op igen. Jo. Efter et par måneder, så røg jeg igen hash. Men selvfølgelig, jeg kunne ikke meditere i flere dage bagefter. Ja, okay. Fordi det på en eller anden måde forstyrrede systemet. Ja. Og siden har jeg ikke rørt hash. Så jeg føler ikke, det er... For mig var det i hvert fald ikke forenlig hash og meditation. Og det var tydeligt to forskellige ting, ikke? Mens at... jeg husker hashrygningen som noget, der kunne bringe mig hen i sådan lidt behagelig, men også lidt ændret virkelighed, hvor jeg også kunne blive en sløv af det. Så meditationen gør, at jeg bliver mere nærværende, giver mig en større klarhed. Så jeg synes, de virker meget forskelligt, ikke? Og for mig har det været svært at forene de to ting. Altså, som sagt, siden den oplevelse har jeg så simpelthen droppet hash. Okay. Jeg ved ikke, hvordan andre har det med det. Et af problemerne med hash, tror jeg også, det er, at virkningen bliver så længe siddende i kroppen bagefter. Ikke? Mens alkohol, der forsvinder virkningen hurtigere ud af kroppen. Ikke? Selvom alkohol heller ikke er så godt forenelig med meditation, men virkningen forsvinder hurtigere ud af kroppen, ikke? Så man kan vælge så at drikke efter meditation, men det er ikke anbefalesværdigt at gøre det lige før meditationen. Nej, der er jo mange, der siger, at når man drikker alkohol, det giver jo meget store indre skader, det gør has ikke, men så has, nej, det sidder så længere tid i kroppen end alkohol. Det sidder længere tid i kroppen, ikke? Ja. Og jeg var selv dengang, jeg var faktisk psykisk afhængig af hash, og røg det næsten hver eneste dag på det tidspunkt. Og det var ikke godt for mig, fordi det gjorde mig simpelthen sløv og uansvarlig på mange måder, og jeg var ved at droppe ud af det hele. Meditationen hjalp mig til at komme ud af det, fordi jeg kunne finde en mere naturlig måde at blive høj på, som ikke havde de bivirkninger i form af, at jeg blev sløv, som jeg oplevede med hash. Hvis man nogensinde, nu har jeg ikke tænkt mig at holde op med at ryge cannabis, vel, men hvis jeg nogensinde skulle holde op, ja, så skulle jeg have noget at sætte i stedet, for ja, den rus. Ja. Det skulle være noget åndeligt eller spirituelt, fordi ellers ja, det er noget, der udgjorde det for det samme. Ikke? Ja. Og der kunne jeg også forestille mig, at meditation kunne være noget for mig, hvis det var den vej, jeg engang ville vælge at gå, hvis jeg sagde, nu gider jeg simpelthen ikke ryge has mere, vel? Hvilket jeg tror er utænkeligt, fordi jeg elsker cannabis, og jeg har også fundet, at jeg godt kan styre det selv. Ikke? Okay, ja. Ja, men ved du hvad, jeg tror også, at sådan lejlighedsvis brug, ikke? Jo. Kan være fint nok, ikke? Men jeg tror, jeg er sådan en type, ikke? Jeg kunne ikke styre det. Jeg gjorde det simpelthen hver dag, ikke? Og derfor var det vigtigt for mig at cutte det totalt. Okay. Ikke? Så men andre mennesker, som kan have en form for lejlighedsvis forbrug af det, det kan sikkert være fint, men vi er også forskellige. Vi reagerer forskellige, vi har forskellige nervesystemer, ikke? Så, jo. Så ja. Og jeg tror, der er jo også noget, der tyder på, at det er for nogle mennesker, som har store smerter, så kan man bruge det medicinsk som smertelindring, og i forbindelse med bestemte sygdomme og sådan noget. Ja. Jo, det er jo det nyeste, det er jo sådan vidundermiddel, ja, mange sygdomme, der har man fundet ud af nu, ikke? Ja, ja. Hvor man fortsætter. Ja. Før så sagde man, at det gav de såkaldte hashpsykoser i gåseøjne og alt muligt andet, som jeg ikke synes er rigtigt. Men nu har man så fundet ud af, at det er jo simpelthen medicin, ikke? Ja, ja.
Men også på noget, der er mange psykisk syge, der bruger det til selvmedicinering. Ja. Hvor man før sagde, åh nej, de skal endelig lade være med at nyde cannabis, og det man så fundet ud af nu, at det er ikke helt rigtigt, vel? Nej. Igen, det er jo forskelligt. Ja, fordi ja. For nogen kan det forværre det, symptomerne, ikke? Altså, hvis, jo. Ikke? Og så det er meget individuelt, og det kommer også an på, under hvilke omstændigheder og så videre, ikke? Altså. Det sidste spørgsmål, det er, ja. Nu er du jo kendt i Danmark som at være ekspert i diverse meditationsformer. Kender du noget til traditionel meditation i gamle dage og gammel indisk tradition? Har cannabis været forbundet med traditionelle meditationsteknikker, eller har det ikke været forbundet med det? Hvad ved du om det? Jeg ved ikke så meget om det, men jeg ved jo, at selvfølgelig er der nogen, der forbinder det med nogle former for meditation eller praksis, ikke? Altså der er nogle bestemte i Indien dyrker inden for Shiva-traditionen, ikke? Hvor de også ryger en masse hashi. Men du ved, altså mit syn på meditation har ændret sig meget gennem de år, jeg har praktiseret det, ikke? Og mens jeg måske startede lidt med meditation som noget, jeg skulle blive høj på og nogen ændrede bevidsthedstilstanden på, så handler meditation for mig mere i dag med noget med at leve med større nærvær og større klarhed. Lære at forbinde mig bedre med min intuition og min indre kreativitet osv. Så det handler ikke så meget om for mig i dag, at nå en ændret bevidsthedstilstand som et mål i sig selv i hvert fald. Ikke? Ah, okay. Ikke? Altså en ting er at nå ændret bevidsthedstilstand, men hvordan kan man bruge det bagefter i sit liv, i sine relationer osv. Jo. Og du ved, hvis vi går tilbage i Indien, du ved, helt gamle dage, så var nogle af de der yogiske traditioner sikkert også forbundet med shamanistiske traditioner. Og man taler for eksempel om somaplanten, ikke? Jo. Som man indtog. Og som kunne bringe en i en ændret bevidsthedstilstand, mens andre yogier, de siger, at soma, det er noget, der når du er i dyb meditation, så er det et biokemisk stof, der udvikles i kroppen, som giver dig den der oplevelse af dyb lyksalighed, så det er ikke noget, du tager udefra. Så der er forskellige fortolkninger af det, du ved. Okay. Men der er nogen, der har forbundet det på en eller anden måde, ja. Jamen, det tror jeg var det. Okay. Jeg vil sige tak til dig, Svend Trier. Okay, tak. Jeg håber, at det kan bruges.